bagerste i zonen heroppe. Fuck yeah, high ground. En af dem har hul og lå. Ja, skyd min. Oh, en lå i dag. Ja. Kommer han til. Oh my fucking god! Come on, I still need you. Okay, der var den og squad. Det kan jeg. You dør, jeg kommer nu. What the fuck, jeg skal lige se det her. Hvad så? Hey. Oh fuck, kom og mig. Sidde lige der.
til min booty. Der var twist for ham, der lige nåede at tage den der jump pad, eller han kommer tilbage. Nice. Den hopper derovre. Jeg ser. Det er en solo, han tror jeg godt, jeg kan tage. Jeg fik hans teammate. Nej, jeg kom til at hoppe med holdet. Jeg er fucked. Jeg kan ikke komme videre. Hvad gør jeg, hvis jeg så? Du kan så gøre noget, fordi jeg har... Jeg er død. Nej, jeg har dem. Hun er low. Jeg går efter. Bare finish him. Ja. Jeg er sikker bare rundt i cirkler. Jeg tror bare rundt i cirkler. Ripper på det der fashion forward, den der man har. Nå, ja. Ja, hun, jeg tror virkelig også, hun er bare sådan en bad girl. Det tror jeg virkelig bare, at jeg prøver på en fremstilling, som hun virkelig meget for. Hun er også den eneste Lydian med så store pat-ups. Aha, og... Lifelining pat-up. Wraith har heller ikke rigtig. Fangalow har heller ikke rigtig. Nej, Watson har heller ikke rigtig. Så kommer Lumpa. Bam, bitch! Lifeline har ikke skid, Wraith har ikke skid, og Wraith har måske lidt, Bangalow har ikke, Watson har heller ikke rigtigt, at hun er så stor en killing alligevel. Så kommer Lump bare. Anime til this man. Ah,
42. Blot har ham op på. Basically, in Ima. Wow.